have et par på skallen? Sådan, idiot. Kan du ikke se, at jeg kører? Nej, det kan jeg da ikke. Kan du ikke? Nej, du har da rød. Du kører alt for stærkt. Du har da rød bil, det har jeg da ikke. Det er meget nemt klart, Ja. fordi du melder dig bare til politiet. Jeg har nemlig sådan en dashcam i fjernsynet. Det har jeg også. Ja, godt. Godt. Så ved du, hvad du skal. Ja, men du skal ikke tro mig, din føde har, mand. Hold da kæft, din lille spasser. Hvad? Fødeløs lort, mand.